Den første og en af de mest almindelige fejl, jeg ser spillere begå, er at placere et bet uden at forstå oddsene. Jeg begynder altid hver samtale om roulette med at tale om oddsene, da det er et matematisk spil. Jeg spørger, hvordan kan du lave et bet, hvis du ikke kender dine chancer for at vinde? Det er nemt at komme til at spille for mange penge, når man bliver fanget af spillets spænding. Så hvis du undlader at sætte grænser for dit budget, kan det hurtigt føre til store tab. Så jeg foreslår, at du altid sætter et budget for dine roulette-sessioner og hold dig til det. Sæt kun de penge til side, du er villig til at miste, og lov dig selv, at når du når den grænse, så stopper du. Her er en anden pointe. At jagte tab er en fælde, du skal undgå. Det er lige meget, om du er professionel eller rookie. Efter et tab er det super fristende at gå over din budgetgrænse og satse mere, med en tro på, at du skal have den store gevinst. Det er den hurtigste vej til et endnu større tab. I stedet for at grave dig ned i et dybere hul, så accepter tabene som en del af spillet og en mulighed for at lære. Hold dig til dit budget og tak dig selv senere. Jeg taler ofte om casinobonusser, her er en grund, især for nye spillere derude. Du skal holde øje med dem på online casinoer, da de bidrager positivt til dit budget, så du kan spille mere roulette. Det er en perfekt chance for nybegyndere for at teste deres bet-strategier. Tro mig, du kan finde nogle gode tilbud derude. Husk ikke, alle roulette-varianter er ens. Uanset om de er europæisk, amerikansk, fransk eller nogle af de endeløse varianter derude, har de hver især sine egne regler og odds. Mit råd er, at du holder dig til den europæiske roulette. Husets fordel er lavere end de andre varianter, men hey, tjek også de andre versioner ud, hvis du vil eksperimentere. Der er en masse strategier derude til, hvordan man spiller roulette. Systemer som Martingale kan virke logisk og endda tiltalende, men at stole udelukkende på dem kan være meget risikabelt, fordi de typisk ikke imødekommer udsving i spilodds eller indsatsgrænser. Brug dem, men sørg for at forstå deres begrænsninger. Alkohol er som casinospil sjovt, hvis det gøres ansvarligt, men det betyder ikke, at det skal ske på samme tid. Glem ikke, at alkohol forringer vores dømmekraft og fører til dårlig beslutningstagning. Når roulettebordet summer, er nøglen til at undgå dumme bets, strategifejl og store tab at være klar i hovedet. Du skal vide, hvornår du skal gå, og du skal vide, hvornår du skal løbe. Det er et gyldent råd. Men glem ikke, hvis spillet holder op med at være sjovt, er det tid til at træde tilbage. Det er lige meget, om du stadig ikke har nået din budgetgrænse i roulette. Stol på din mavefornemmelse. Hvis den siger pausetid, så lyt efter. Nu har jeg allerede talt om betsystemer, men lad os se det i øjnene. I det lange løb kan de ikke få dig til at slippe udenom husets fordel. De tilbyder dog en systematisk måde at gribe spillene an på. Og med det sagt, er det risikabelt at spille roulette uden strategi. Når du går ind til et spil roulette, skal du have en plan og holde dig til den. Det er din billet til potentiel succes. Uanset om det er Martingale, Fibonacci eller din egen skøre kreation, så find en strategi, du kan lide og hold dig til den. Og der er selvfølgelig den typiske fejlagtige antagelse, at tidligere resultater på en eller anden måde påvirker fremtidige resultater. Husk, at hvert spænd af hjulet er en uafhængig begivenhed, så tidligere resultater påvirker ikke, hvad der kommer næste gang. Så nej, efter sort 10 gange i streg er chancerne for, at det bliver rød, ikke højere, end de var før. Så er du klar til at spille på roulettehjulet som en professionel? Fortæl os om det i kommentarsporet nedenfor. Jeg ønsker dig held og lykke og minder dig som altid om at spille ansvarligt.